Velkommen til næste video i rækken. Der er desværre gået rigtig lang tid siden sidste video, men der har simpelthen været så meget at se til, både privat med huset, herhjemme med den lille, arbejdsmæssigt osv., så jeg har simpelthen ikke haft tid til at redigere noget. Men forhåbentlig skulle vi gerne få lavet om på det. Jeg har redigeret den næste video, det er den I kommer til at se nu, og jeg er allerede i gang med den næste, så forhåbentlig inden længe, så kommer der et flow igen i videoerne. Vi er stadig i gang med lige at prøve at finde en masse historier omkring vores hus. I hvert fald Jeanette er i gang med det. Jeg er stadig i gang med bare nedrive en masse ting, så vi kan komme videre. Og så til slut i videoen, så får vi en brækpudser forbi. Min svoger kommer, så vi endelig kan få slået noget af det græs, det høje græs, der er rundt omkring, og få fjernet af det brumbær, der kommer. Så se med i videoen, og kommenter endelig, hvis der er et eller andet, I gerne vil vide, eller har nogle gode tips eller noget andet til os, fordi som altid sagt, vi har ingen erfaring ud over det, vi lige så stille tillærer os løbende i hele det her projekt. Så vi tager gerne imod tips og tricks fra alle jer, der ser med. Men ellers, nyd videoen. Jeg håber, I kan lide den. Så er det dagen, hvor der ikke er nogen børn. Så vi starter med at begynde at rydde op med alt push ud i traileren. Der kommer Jeanette også lige med endnu et glas. Prøver vi ligesom at se, om vi kan få tømt stuen for alt det rod, der er herinde. Jeg begyndte jo som sagt at rydde lidt op i går med isoleringen af det. Prøver vi at få alt pussen ud. Og så prøver jeg at begynde at få lidt mere pusser i her imens. Så vi prøver at se, hvor langt vi kan komme i dag, mens vi ikke har børn. Og så bliver nok det meste af dagen, ja, ser vi. Efter vi fik ryddet op i går, så blev der lidt mere plads, men vi skulle have det sidste pudser af. Så nu er alle vægge stort set helt tømt for pus og alt muligt. Der er enkelte søm her og der, men dem tager vi, som vi kommer til dem. Og så er der enkelte steder, som her i hjørnet især, hvor der er blevet brugt noget cementpus, der sidder så godt fast, at jeg tror næsten, at vi vil ødelægge for meget ved at pille af. Så det bliver højst sandsynligt bare siddende, og så må vi bygge rundt om det, hvis det er det, der bliver noget behov for. Radiatoren er også kommet væk. Det eneste, vi mangler, det er de her jernpinde. Det er jo en form for skruer, men der sidder ud af væggen, og dem kan man ikke bare lige pille ud, så dem skal vi have sat af og banket ind, og hvad vi nu end vælger at gøre med dem. Men det ser bart ud efterhånden. Det er en tapetstrimmel fra spisestuen. Jeg tog tidligere og viste 2 stykker af tapet, som sad udenpå der, hvor døren var blevet flyttet til, eller fra, hvad er det? Det vil sige, at de er blevet sat, det er den tapet, der har været der, efter man flyttede døren. Det her tapet, det er det, vi har fundet inde bag forsatsvæggen. Vi ved, at der har været nogle Cellotex-plader, også som er blevet fjernet, og så har man sat en gipsvæg op med isolering i. Så det her tapet, det kommer fra før man satte Cellotex-pladen op, fordi det sidder direkte på pudsen. Kigger vi på lagene, så starter det ud med, du har her allerbagerst laget af pus. Har vi et bedre billede et andet sted. Så har vi et lag her. Det er altså en tapet, som I nok har set før. Det er sådan en... Jeg kan nok lade os se lige her. Der er sådan ligesom nogle mønstre på, men det er meget svært at se. Der er også lidt af det afsmittet herover. Så er der det her lag, som er nok den, der går mest igen. Man ser ofte inde i spisestuen. Også rigtig fin. Meget simpel med hvid maling, og det, jeg tror, det er håndmalet. I hvert fald, det mærkes sådan. Man kan mærke malingen på. Så har vi et lag. Har vi et lag her, som er... Det lige minder lidt om. Der er lidt flere blomster på, og der er nogle grønne grene på. Den har jeg også andre billeder af. Så har vi et lag, der hedder... Skal vi se, om vi kan få fat i den. Herinde bagved.
faktisk kun op i den anden her, så den er nok blevet delvist taget af. Og så vi skal bruge sådan en damper for lige at komme ind til det. Men der er i hvert fald nogle streger. Jeg er ikke sikker på, om det er bare sådan en eller anden, der hjælper med at få tapet til at sidde fast. Eller hvad det er, eller om det er fordi det sidder lige i en overgang eller noget. Det minder ikke om noget tapet. Jeg tænker, der er også en hvid streg heroppe fra samme tapet. Det er svært at se. Der. Fokuser, tak. Det vil den lige. Nok det bedste, jeg gør. I der er der også en prik med en streg. Og det sidste tapet, det er det her. Det minder faktisk rigtig meget om den der med blomsten. Der er bare en lidt større version. Der er både blomster hvid og grøn. Med den her formentlig beige baggrund. Det er lidt svært at sige, om det er blevet, hvor meget det er blevet påvirket af røg. Men ja, det er det, der er blevet inden fra spisestuen. For at kunne tidsbestemme den her forsatsvæg med gips, så kigger vi på tapeten. Og tapeten, som sidder på den væg her, den er faktisk forskellig fra den nyere tapet, der sidder på indervæggene. Man kan se her, det er det lag, der sidder på forsatsvæggen, og den fortsætter så ligesom her inde på den indervæggen. Men der er det her lag udenpå af nyere tapet, som ikke går over på den gamle væg. Det ligner det her, men det gør den ikke. Der er 2 lag her. Det er lidt svært at se, men der går en kant der. Så man har haft en nyere tapet på indervæggene, end man har valgt at tapetsere her på ydervægsforsatsmuren. Vi er i spisestuen igen, og jeg har fundet noget, som lige nu ikke giver særlig meget mening, men det kan være, det gør det i fremtiden. Pudsen herover er brun, grå farve. Ligner noget, der måske godt kunne være påført senere, fordi den har også kun de 2 samme, kommer et lille lys, de 2 samme tapeter, som vi fandt over på det areal, der hvor de har blokeret en dør op. Og så er der den her meget fine lige streg af grænse over til den grønne pus, som er den ældste pus, vi har kunne finde, og ældste farve, vi har kunne finde på pussen herinde, som tyder på, at det her, det i hvert fald har været der siden den er så mørk, så måske i slutningen af 1800-tallet. Men hvorfor den streg, den er så lige, det kan jeg simpelthen ikke finde ud af. Har man haft en tapet på, og så kun har malet pussen på den her side, eller har man... Ja, jeg kan ikke få finde hoved og hale i det, men det kan være, det giver mening, når vi kigger på det en gang i fremtiden. Det startede godt ud med ligesom at få den ene del af alt det, der rent faktisk er sådan hvidligt. Og der, hvor man kan se murstenen tydeligt, det er et helvede. De har nemlig brugt cement i blandingen, eller i hvert fald er det rent cement. Men der er i hvert fald nok hæftemiddel til, at det rent faktisk tager rigtig godt fat i alle murstenene. Og det gør jo rent faktisk, at når vi får det hele ud, så får vi egentlig også et lag af alle mursten med. Men murstenene har det stadig umiddelbart fint, men det gør jo netop, at vi skal, inden vi begynder at pusse noget op igen, der skal vi have fat i en mur for ligesom at bare lige gennemgå alle sten. Ikke, man kan sige hver enkelt, men ligesom komme ind og se, mens det hele det er bart, og så ligesom se, jamen er der nogle ting, hvor at de ligesom tænker, det burde skiftes. Fordi vi har ikke nogen erfaring med det. Altså vi kan jo bare se en mursten og sige, yeah, det lyder da fint. Men mere ved vi jo rent faktisk ikke end det. Så vi har jo heldigvis noget i familien, der forhåbentlig kan komme ud på et tidspunkt, og netop lige se det andet, og så sige, er der noget, der burde skiftes, eller er det okay, at de har den skade, de har. Jeg vil formode, at det er okay, men jeg ved det rent faktisk ikke. Så det kunne være rigtig fint på et tidspunkt netop at få det valideret nu, når alt der, hvor der er cement, at det rent faktisk er et helvede at få af. Men det skal af, fordi det fylder
i, man kan sige, det pus, hvor vi jo gerne vil have pus på. Og cement er heller ikke lige frem det bedste til det, vi gerne vil, fordi det er ikke åndbart. Det samler på fugt, og det gør, at væggen ikke kan ånde. Så derfor skal det af. Men der er lige så meget derovre. Og jeg tror også godt, at der kunne være noget her. At hele den øverste del her også er noget træls noget. Potentielt. Men jeg har egentlig også hugget igennem, så I don't know. Og det herovre, det har vi ligesom bare valgt at sige, det nok bliver som det er, fordi det er et helvede for af. Men det er heldigvis Lego-sten, eller Lego-blokke, der er der. Så det kan godt være, at vi kan få det af. Det her kan vi i hvert fald få af. Det er det samme som derude i baggangen, det som der støver af helvedes til. Men i hvert fald så går det fremad. Jeg har næsten fået styr på den her væg. Og så tager vi en lille pause, og så skal vi så i gang med væggen herover. Så det skrider fremad, men det er en langsomlig proces. Så vi kan fjerne lidt mere af forsætsvæggen. Og så fjernet pus fra resten af den her væg. Der er lige det stykke her med cement, vi lige skal finde ud af, hvad vi gør med. Der mangler det stykke her ved vinduet med forsætsvæg. Og så har vi igen noget cement derovre. Og så mangler vi at få pussen af den væg der. Så det går meget hurtigere med et lille rum, kan jeg mærke. Jeg føler nærmest, at vi stort set er færdige, som vi lige har begyndt. Det er jo positivt. Det er endnu en dag, hvor det pisser ned. Det er heldigvis lang tid siden det sidste har regnet. Men nu kommer der i hvert fald vand. Og det har regnet sådan stort set hele natten og fortsætter sådan her det meste af dagen. Så vi kan i hvert fald se, at det tag, vi har skubbet op hernede for enden, det skal vi have skubbet op igen. Fordi det glider lige så stille ned. Og det er jo egentlig primært, fordi at taget jo egentlig ikke flere steder sidder fast mere. Den kokostråd, der ligesom er brugt, er ligesom mørnet og gået op mange steder. Og når der så også er det store hul lige op over der, så sidder det slet ikke fast. Så er det bare til at glide ned. Men den store del nu her, det er jo, at vi rent faktisk skal prøve at gå op på loftet. Og så skal vi jo lige prøve at se, hvad der sker deroppe. Fordi vi ved jo, at der er huller i taget, så nu må vi bare lige se, hvor meget vand kommer der ned. Og skal vi rent faktisk til at have købt nogle spande og sætte derop til der, hvor vi ved, der er huller. Så lad os prøve lige at gå op og kigge. Der er et hul, vi ligesom kender til, så der kan man også se, at det drypper. Det har også førhen dryppet længere over. Men det har meget ikke regnet nok endnu. Men man kunne i hvert fald godt overveje, at der er lidt ved siden af også, kan man se. Lige der omkring, og så er der der. Så det vil sige der og der. Og det er jo fordi, det primært kommer ind under der. Som sagt, ikke ved hullet, der er lige ved siden af. Men der, det er nok fordi, det er meget tyndsligt taget lige der. Så der kunne man godt overveje at få fat i en spand og sætte bare for en sikkerheds skyld. Men det bliver jo mest interessant senere, når vi ligesom også får toppen af. Fordi det er den, der rent faktisk kan beskytte for meget. Og herfra kan man virkelig også godt se, hvor meget skimmel der er i det. Hold op. Alt det der er sådan lidt blåligt noget, det er skimmel. Så der kan man så bare se, at det sidder her. Der er en årsag til, at vi har det udstyr på, som vi har. Det er simpelthen for vores egen sundhed. Men når man lige kigger på det her, vi har fået lavet på et tidspunkt, for noget tid siden, så kan man faktisk høre, at det rammer plastikken. Og det er fordi hullet sidder faktisk lige om på den anden side. Der er jo hul ud. Jeg ved faktisk ikke engang.
kan man se det. Nej. Det er også underordnet. Det vigtigste er jo bare, at der ikke er fugt hernede under. Og jeg kan ikke se noget vand overhovedet. Heller ikke længere nede. Og det er jo faktisk det primære mål og fokus, det var, at der ikke kom vand ind. Det var simpelthen målet, fordi så er det jo også, at det her det kan rent faktisk tørre ud, fordi hver gang det regner, så vil det jo ramme ned i muren her i murværket. Så at det ikke kommer vand ned, og det kommer ud, det er jo kun positivt i den favør, at taget er lidt mere tæt. Og med den mængde, der ligesom er kommet her, at der ikke er mere vand op på taget, det synes jeg er positivt lige nu. Men som sagt, jeg tror, at det hele det ligger, eller flere af de tyndslidte steder, det ligger længere op, så det vil sige, det ligger hen over loftet deroppe. Så vi skal have brudt det ned på et eller andet tidspunkt. Jeg står og er klar til at skal ovenpå, så jeg lige taget dragt på og skulle til at rive loft ned. Og så synes jeg begyndte at kunne høre et eller andet sådan lidt bankelyde, og det begynder at lugte virkelig meget af kloak. Udenbart, fordi det jo regner så meget, så spørgsmålet her om det begynder at have lidt problem med at få vandet ud. Fordi vi ved af flere gange, hvor vi har hældt vand i vasken, at det tager en lang tid om at komme ud. Og nu kan man sådan høre sådan en lyd. Bloplyd, og jeg kan se vandet dernede bevæger sig. Kan vi få. Så det er jo lige fedt at finde ud af, hvad der foregår der. Om der ligesom er vand, der er på vej. Jeg har zoomet den. Om der er vand på vej op der, eller hvad det er en. Og det der er jo problemet, det er, at vi ved jo slet ikke, hvor afløb og sådan noget det er henne. Fordi det er jo blandt andet også noget af det, der skal laves nyt på sigt. Men det er en rigtig dejlig lugt, der er kommet derind, må man sige. Det værdsætter vi da 100%. Jeg har arbejdet lidt med at få nogle af de her indfatninger rundt om døren væk. Jeg har allerede taget dem herover, men de var af nyere stil, hvor dem her de er lidt ældre stil. Og man kan også se, at de har, med den her store kant, der ligger her langs, at de har tapetseret og op af den her indfatning. Så det vil sige, at den har været der, inden man ligesom begyndte at tapetsere og bruge flere forskellige af de ting, der har været på væggen. Men så stod jeg på de her, hvad er det lettere at se, de her rester af en eller anden form for, jeg gætter på det, en eller anden form for pudsning, men den er sådan helt mørkebrun. Det er faktisk lidt samme farve som den her side træet. Og jeg tror, det er den gamle ramme, der er blevet malet den her mørkebrun farve. Så spørgsmålet er, om der engang har været den her meget porøse mørkebrun puds i rummet. Det er lidt interessant. Så fik jeg den anden side af. Selvom det ikke er den samme farve her, så er der noget, der er værd at notere, eller noget værd at kommentere på. Jeg havde utrolig svært ved at få den af hernede i bunden. Jeg blev nødt til simpelthen at ødelægge den en lille smule. Og nu fandt jeg ud af, hvorfor. Simpelthen fordi de har støbt gulvet omkring den her indfatning. Tænk, man ikke har givet, når man skulle støbe gulvet. Bare lige at fjerne de her indfatninger, inden man fik støbt. Og så lige justere højden på de her, så de passede igen. Det var da vildt.
Så har der været en brakpudser forbi. Min svoger Lasse, han kom lige forbi med traktoren i dag. Så der blev ryddet heromme i haven. Der var jo alt det brumbær, som jeg egentlig også havde lidt startet på. Bare lige for at se, hvad der var indunder. Det tog han lige på 10 minutters tid. Så var det væk. Og så har han efterfølgende lige kørt lidt herude på marken. Så vi lige får et lille bælte rundt om matriklen til lige kan bevæge os på. Men det er helt vildt så meget, det har hjulpet at få åbnet op. Det åbner rigtig, rigtig godt. Så det er vi super glade for. Især at når vi så på et eller andet tidspunkt lige får ryddet hele topbladet. Og så får plantet noget nyt græs. Men der er plads på begge sider af flagstangen. Og jeg tænker også, om ikke så længe, så prøver vi at se udsigten fra både fra stuen og fra terrassen af. Men ellers på sigt, så er planen jo egentlig at for enden eller ved siden af huset her, der huset ligger hernede, det var lige derovre vi stod før. Hernede af, der vil vi have køkkenhave til sidst. Der går nok lige noget tid, før vi begynder at have fokus på det. Der skal vi i hvert fald som minimum være flyttet herud. Så der bliver lidt ryddet et ekstra godt stykke hele vejen ud. Så det er også super nice, at det er kommet, så vi ligesom kan begynde at se det andet. Og på et eller andet tidspunkt, når han har lidt tid igen, så kommer han egentlig og klipper resten rundt med brakpudseren. Og så er det næste stykke, han har taget, det er om bag ved laden. Der, hvor der altid har været brændenælder og tisler. Der tænker jeg også lige, vi prøver at gå om, og så kan vi lige prøve at se, hvad det rent faktisk har gjort. Fordi det har gjort rigtig meget. Så er vi kommet om bag ved laden. Der er faktisk kommet en åbning hen. Og ellers er der så bare ryddet en helvedesmasse her om os. Så der er kommet adgang til ejlebeholderen igen. Og så er det bare blevet ryddet. Der var en masse brumbær her også forsvundet. Så der er masser af plads til, at vi kan bolde os her. Men vi har ikke nogen planer om for hele det her område endnu. Vi skal så lige have en... der er mange dyr heromme. Vi skal så lige have en buskrydder til lige at få taget kanten derovre, så det bliver rigtig clean. Og så har vi fundet gammelt hønsenet hele vejen rundt. Den fandt Lasse også. Han fik lige den åbenbart gået henover der. Så han fik sat brakpudseren ned her. Et eller andet i den stil. Hvor han så også lige fik fat i det der hønsetråd. Og det satte sig også bare lige ind i maskineriet. Så det brugte vi også lige lidt tid på at få fri. Men udover det, så er det blevet afsindigt godt rundt om. Så lige nu, der nyder vi egentlig bare det gode vejr. Nyder den udsigt, der er kommet. Den kan vi rent faktisk lige prøve at gå over til her. Men nu står vi ved siden af terrassen, og vi har god udsigt udover. Og det er jo det, der egentlig kommer til at blive haven på sigt. At vi kan stå på stuen derinde, og så har vi bare den fedeste udsigt udover. What's not to like?